Det er også sådan, så Indien har en trommesprog, så musikerne kan snakke sammen. Herhjemme har vi noder, når vi skal skrive sammen, eller når vi skal formulere, hvad vi vil spille for hinanden. Indien har med et trommesprog og et skalesprog, så alt kan synges. Og den korte version, det er, at I lige hjælper os på vej, så skal jeg vise jer, hvordan sådan noget trommesprog lyder, og hvordan vi får det flettet ind i en gammel dansk folkesang. Tusind tak for det. Lidt det her.